Hej, og velkommen til. Vi vil gerne forklare jer lidt om øjenfarve. Øjenfarven er den måde, du får øjenfarve på, er meget simpel. Hvis du nu, dine forældre har brune øjne og blå øjne, så er det den brune, der dominerer. Så kan man lave sådan et skema. Det skema indikerer, hvor stor sandsynlighed for, at du får brune øjne eller blå øjne. Den brune øjne dominerer, så der er 3/4 chance for, at du får brune øjne. Her har vi et eksempel med en familie med 2 forældre og et barn. Faren har brune øjne, og moren har blå øjne. Der er 3/4 chance for, at barnet får brune øjne, og 1/4 chance for, at barnet får blå øjne. Barnet får vel nok brune øjne. Det her gælder også for fårs farve. Her har vi et hvidt får, og vi har et sort får. Her er det hvide gen, der dominerer. Der er stor sandsynlighed for, at fåret bliver hvidt. På den måde kan man udrydde det sorte får. På et tidspunkt vil skemaet se sådan her ud, og så vil alle får være hvide. Man kan også avle på grises kød. Det er det samme, der gælder. Det her det er bare god bacon. Og dårlig bacon. Vi gider selvfølgelig ikke have dårlig bacon, så vi vælger det gode bacon. Ikke det dårlige bacon. Så tager man 2 grise med godt bacon. Og så får man intet andet end godt bacon.